Ordet prøveløsladelse er i virkeligheden ret misvisende og giver anledning til nogle fejlforståelser af det her. For egentlig så er det den ordinære løsladelse, vi taler om. Når 2/3 af straffen er udstået, så er det lovens mening, at så skal man løslades. Det afgørende begreb, når vi skal tage stilling til løsladelse efter 2/3 af strafftiden, det er, om løsladelse er utilrådelig. Og som praksis har udviklet sig igennem mange år, så betyder det, at vi skal vurdere, er der en væsentlig risiko for ny kriminalitet, hvis vi løslader den her person, og at det er en risiko, som vi ikke kan imødegå ved at fastsætte nogle vilkår om alkoholbehandling eller andre former for vilkår. Så det er en forebyggende indespærring, vi taler om, når vi nægter prøveløsladelse. Det er en indespærring, som har til formål at forhindre den indsatte i at gå ud og lave ny kriminalitet. Vi spærrer ham ikke længere inde som straf for det, han har begået, men som en præventiv foranstaltning i forhold til det, vi tror, han vil gå ud og begå. Det, som er kendetegnende ved en prøveløsladelse, det er jo, at vi, inden vi løslader, der vurderer vi, har han eller hun noget at komme ud til, har han et sted at bo, har han noget at leve af. Sådan så han ikke er tvunget ud i kriminalitet, alene fordi han ikke har noget sted at være og ikke noget at leve af. Kriminalforsorgen har nogle tilsynsafdelinger, som fører tilsynet med dem, der er løsladt med sådan nogle vilkår. Og på den måde, så har man lidt kontrol med, at de opfører sig på en måde, der ikke fører lige ud i kriminalitet. Og det er jo helt paradoksalt, at dem, som vi ikke løslader på prøve, men som vi lader sidde til endt straf, det er dem, der er allermest kriminalitetstruede. Men det er dem, der så ikke får noget vilkår, ikke får noget tilsyn, og hvor vi ikke kan gå ind og stille nogen krav om, at han skal have et sted at være og noget at leve af. Det er lige til gaden og med en langt større risiko for ny kriminalitet.